Gik det fint? Det gik helt fint. Gudi. Jamen, så er vi klar. Mod USA på eventyr. Mod USA på eventyr. Seattle, baby. Søvnløs i Seattle. Så der er der McRyan. Spil nok mig. Motherfucker, det gør jeg. Er du bare knap? Nå, der er den. Vi er ved havnen i Victoria. Victoria? Yes. Så man kan se, vi er på båden. Så skal vi til USA. Vi er faktisk allerede, hvis man kigger på flaget lige der. Grund. Soil. Hvad end vi kalder det. Jeg kom igennem immigrations. Det gik. Det er nok den mest behagelige immigration, nogen har prøvet. Han kom med øl-anbefalinger til Seattle. Og surfing-tips til Kalifornien. Og han var en komplimenterede din t-shirt. Og han var en cool fyr, ham der. Så er vi over til Washington State. Yep. Så hedder Port Angeles. Så skal vi køre 2 timer derfra. Nu var du sagde, i dag 22 grader i Seattle, og i morgen 26 grader i Seattle. 26 grader i morgen i Seattle. Så jeg kiggede, hvordan vejret er i Miami, når vi kommer. Det er sådan slut 20'erne, hvis ikke 30 grader. Sol. Lidt skyet, men det vil altid være lidt skyet hen eftermiddagen i Miami. Så jeg tror ikke, vi skal brokke os sådan med det vejr, vi har på den her tur. Så so far so good. Jamen, så lad os komme til America. America, fuck yeah. America, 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 fuck yeah. Hvor du er? Det er dødlækkert. Jeg minder overhovedet ikke om Canada. Lige smule. Lige smule. Stop playing with me. Det er jo sjovt, hvor stor forskel der er på færgen. Det var godt nok nat og dag. Ja, det synes jeg. Der kunne den anden færge lidt mere, vil jeg sige. Den her er godt nok old school. Alt ved det her skib, det er bare gammelt. Selvfølgelig. And we hope you have enjoyed your trip on the Coho. Return to their vehicles at this time. Hvad er det kommet ned? Ja, det er 7. Kan vi se, om vi kommer ned til dækket? Hvem var det først? Ja, der er hej Jens. Hej hej. Så er der mere færge. Vi elsker at sejle. Misser den lige. Men det der baggrund derovre, det må være Seattle, konstaterede vi ikke. Misser det simpelthen, fordi Martin kører som en gammel dame. Så for satan. 120. Så er noget flakke. Så er der nogle flakker. Har du nede ved grænsen, eller? Über der Grenze. Jamen, jeg får lige en kop kaffe her. Return to your vehicles. That's us. For safety and health reasons, cyclists should return to their bicycles at this time. All passengers must disembark the vessel. Jeg tror ikke vi bor langt herfra, for at være ærlig. Okay, det er fandme ikke galt. Hen venstre bum. Meget fin tur. Stille og rolig. Flot tur faktisk, fordi man hele tiden kan se byen, og det der bjerg i baggrunden var også vildt flot. Så er vi i Seattle. Det ser man godt nok downtown, man bliver så der, hva'? Hvad skal jeg nu for? Apartment, så skal jeg se her. 3, 4, 31, 16. Wow. Der er lidt køligt herinde i hvert fald. Det er dårligt. Så skal vi se, hvor er her. Så er der toilet her. Ja, det ser sgu fint ud. Lige hallo, shorts Jens. That's glorious. Take your partner round and round. Ja, det er efter hende mexikaner, så er du blevet sådan en country-type. Ja, skulle danse square-dance i aften. Ui. Skulle jeg danse boyband? Square-dance. Boyband, det har jeg godt. Hvor er det der, du ikke? Jeg kan stå med ord, tror jeg. Det er fandme rosévand. Det er lækkert. Ladybag. Nu skal du ikke forklare, hvor vi er henne. Ja, det kan jeg da. Godmorgen. Ja, godmorgen. Vi er i Seattle. Det er en dejlig dag i dag. Jeg tror, det bliver op til en 25 grader. Ui. Det er den effekt, jeg har. Og vi er sådan i, jeg vil nok sige, vi er downtown Seattle. Ja, det kan man blive roligt til. Vi bor meget centralt her, og heldigvis er meget billigt. Det er en lille fin deal, vi får glade der. Sådan en Airbnb-ting? Ja, Airbnb, sådan en lille 50 kvadratmeters studio-apartment. Bor downtown, og så er det til Boeing-fabrikken. Altså Boeing, dem der laver flymotorerne. Ja, det er faktisk hele flyet. Hele flyet? Jesus Christ. Jeg tror faktisk Rolls-Royce laver motoren, så det var helt rigtigt. Nå ja, altså Boeing, ja, det er rigtigt. Det er dem, de bestiller motoren med. Ja. Og så ser vi så, hvor de samler det hele herhen nu. Hvad er den største bygning i volumen? Og efter det, så skal vi op og se den der The Needle-ting. Det er den der meget ikoniske bygning. Jeg tror, det er nok en af de mest kendte af de her slags høje tårne i verden. Og så er det sådan der overladt til fantasien bagefter. Og så tænker jeg, det er rosévejr, skal vi også ned til havnen og måske have et glas et eller andet. Ja. Det lyder meget fornuftigt hele. Sådan. Hvad så det? Okay, fuck. Jeg fucked op. Så her. In one way. Whoop. Det er vildt der. Det ligner sådan en international lufthavn. Det er et Norwegian der. Så det er egentlig produceret til dem så? Ja, så de bygger dem her til dem. Er det Jens? Dags. Og har vi lige været? Hvorfor er vi her igen? Vi skal lige ind og se lidt mere her han bagved. Hvorfor har vi ikke filmet under hele turen? Fordi de tror åbenbart, vi er turister i banden. Jeg aner egentlig ikke rigtig hvorfor. Ej, det er vel forretningshemmeligheder i forhold til... Vi så en masse spændende ting. Ja. Jeg må ikke sige noget om det. Altså. Du må ikke sige noget om, hvad vi så? Jeg bliver dræbt. The jet engine works by sucking in large amounts of air. Det der, det er haleroret. Hold da kæft, det er stort egentlig, mand. Man står ved siden af det, ikke? Sure. So this is the Destiny Mantra. Huh. It's that little part of the International Space Station. Spot on. Vil du have min anden pilot? Det var to. Hvor skal vi hen i dag? Hudson. Hudson? Okay, ja, Hudson. Det er det nye. Har aldrig været der, så lad os gøre det. Jeg skal lige færdiggøre den her flaske vodka. Så ja, jeg er klar. Lad os bare komme afsted, du. Ja. Hvad med det kokain, du sagde? Du det vil have noget, eller hvad? Så, nu står vi stille. Hvor er bordhornet henne? Lige midten af rattet. F-I-S-S-E. Hvor er spørgsmålstegn henne? Det her, det må være... Ja, det er farten. Wow. Skal jeg... Bounce måske, at man kan løfte en af gangen. På højre eller venstre side. Hvad ved jeg? Jeg er ikke pilot. Jeg er her bare for at flyve i dag. Kun dag. Jeg er ikke pilot, men jeg er her bare for at flyve i dag. Ja, jeg er for at flyve i dag, så det er piloten, der taler her. Intet for det, at lortfly virker. Lad os komme afsted. Nå ja, vi lander bare i Hudson River. Sorry. Anti-ice. Yes, det er præcis. Velkommen til Economy Flying Simulator. Det rører jeg ikke, hvis det er økonomi, det rører jeg ikke. Goddag, goddag. Ikke dårligt, hva'? Ikke dårligt, ikke dårligt, ikke dårligt. Jens Rohr, hvad siger du til Boeing-tur? Næh. Jo, det var ganske fint. Det var en noget af en fabrik. Og en ordentlig fugle. Ordentlig fugle, de har herude. Ja. Vi er hjem til den her nu. Ja.